Baluba Valley Farm i Zambia eksisterer for økonomisk at bidrage til driften af Carnegie Bible University College. Af hensyn til tyveri og medarbejdernes sikkerhed er det nødvendigt at få sat et elhegn op omkring hele farmen. Birgitte og Dan, som er farmmanager, oplevede den 28. december sidste år at blive overfaldet i deres hjem. Det var, at vi havde lige lagt Nora og Ella i seng, som er vores største børn. 3 og 5 år er de nu. Og så banker de på døren, ligesom det tit gør om aftenen. Og så går vi ud og åbner, fordi vi tror, det er vores arbejdere eller nogen, der kommer og spørger om hjælp til et eller andet. Og så da vi åbner døren, så står der sådan en ukendt person uden for døren, som med det samme begynder at træde ind. Og så står han inde i køkkenet lige pludselig, og vi ved ikke, hvem det er. Så det virker som om, han måske er fuld eller sådan noget, men han begynder så at tage ned på hans lomme eller ned på hans bukser efter noget, så kan jeg ligesom fornemme, at der er noget galt. Så jeg råber op og tager fat der. Hvor i samme øjeblik, så stormer der 2 maskerede mænd ind, og så begynder at tage kvæletag. Og så slås jeg med dem, de får mig ned på gulvet, og Birgitte prøver at forsvare mig, så ham med kniven, der var 30 cm lang, som han så stod og truede Birgitte med. Han stod foran mig med den kniv, og så har jeg taget fat om den for at afværge eller noget. Efter nogle få sekunder får jeg mig kæmpet mig op igen dernede fra, hvor de først har prøvet på at putte noget, et eller andet giftig svamp eller sådan noget ind i munden på mig. Der får man kæmpet op, og jeg prøver på at råbe, men der er ingen, der kan høre os, fordi det er inde i huset. Så jeg får mig kæmpet ud af huset og råber om hjælp derude. Og der bliver de så bange. De 2 af dem løber væk med det samme, de 2 maskerede mænd. Og den anden løber lidt efter. Så er der lige pludselig helt stille, og så er der blod overalt i stuen. Jeg kommer ind i huset igen og skal finde Birgitte. Jeg ved ikke, om hun er død eller levende, når jeg kommer ind i huset. Så der var jeg meget glad. Det var rart at se hende igen. Så står man der bare glad og taknemmelig til Gud, fordi at man har sit liv i behold. Altså det går lyn hurtigt, og så bagefter så står man lidt og kigger på hinanden, og så tænker vi, det her, det var bestilt arbejde, tror vi. De gjorde, det kunne godt have været livsfarligt, ja. Og det, de går direkte efter halsen, et kvælertag og sådan noget, altså det er jo uhyggeligt. Ja. De spurgte jo ikke efter penge eller nogle ting, der lå computer frem, der lå telefon frem og sådan noget. De tog ingenting, de spurgte ikke om noget. Birgitte og Dan tog sammen med deres børn til Danmark efter overfaldet, for at modtage professionel læge- og psykologhjælp. Birgitte gennemgik en operation i hånden, hvor 3 af nerverne var blevet skåret over ved overfaldet. Familien er nu tilbage på Baluba Valley Farm. Og jamen, i det store hele, så har det været meget rart at komme tilbage. Men jeg vil sige, der er stadigvæk, altså der skal ikke så meget til, før jeg får sådan, hvem er det? Hvad var det for nogen, der kom forbi det? I weekenderne, og jeg nyder ikke den der ro på farmen længere, som jeg går før. Fordi jeg kan godt, der kan blive for stille, altså indimellem kan jeg godt få den her hjertebanken, hvis jeg ser nogen, og nu har det jo været helt ubegrundet, kan man sige, fordi det har... Selvfølgelig var vi også i Danmark. Havde vi mange tanker, hvad man skal, hvor meget vil vi stå model til, hvor meget vil vi udsætte os selv og vores børn for, og, ja, men vi følte bare heller ikke, at vi var færdige hernede, tror jeg. Vi har fået hegn rundt om vores hus og have her, og det er rigtig rart, fordi så folk kommer ikke længere til vores dør og banker på. Men folk kommer, altså vejen til farmen, den går lige forbi vores hus, de kommer meget tæt på stadigvæk, kan man sige. Og man kan sige, hvis der er nogen, der vil noget ondt igen, så er det jo nemt at komme til stadigvæk. Ja, så som I kan høre, så har vi enormt brug for det her hegn her på Baluba. Det har vi af den grund, som vi hørte om, som der handler om sikkerhed med de mennesker, som der arbejder her. Og det handler også enormt meget om tyveri. Altså der er en fyrskovsplantage, hvor de kan stjæle bananer og så bære dem den vej ud. Og det ville være svært, hvis der var et helt hegn omkring. Med alarmsystem på, sådan at hvis de piller ved hegnet, så klipper det over, så går en alarm i gang. Hvis jeg skulle komme med et skud, så
i løbet af 5 år, tror jeg, så hegn vil tjene sig ind, ved at man kan mindske tyveri. Det handler godt om 130.000 kroner rundt regnet for 4 kilometers hegn. Så vi har brug for din hjælp til at være med her og gøre en forskel i Afrika.